Ja, nogle gange. Det gør jeg egentlig. Det er spørgsmålet. Meget skægt, jeg godt lide. Ja, på en eller anden måde så gør det, fordi man, altså i det her tilfælde, jeg bliver træt, ikke? Og det gør så også, at så tager jeg en pause ind imellem, ikke? Så prøver jeg at slappe lidt af dem. Men ellers er det jo meget vigtigt også, med, altså jeg kan mærke, hvis jeg har for eksempel en ferie på en måned, hvor jeg ikke beskæftiger mig med det, så skal jeg til ligesom at komme ind i en form for rytme igen, ikke? Og det er jo... Men ellers så kører det jo hele tiden i tankerækkerne, ikke? Det gør det jo. Og ellers så... Jeg er for øjeblikket i gang med et projekt nede i den gamle romerske badeby, der hedder Arcoleterm, og den ligger lige nord for Andorra. Og der har jeg fundet ud af, at det sted, som ligger oppe i 1500 meter, at der er meget intensitet i området. Og det fik mig så til at prøve at se, om det kunne være et sted, hvor universets tanker kunne komme ned. Og det mener jeg så, det er. Og det skal jeg så ned efter på nu her om 14 dage. Hvad vil det sige, universets tanker? Ja, det vil sige, at universet ved selvfølgelig godt, at vi er her på jorden, eller jorden er her, ikke? Men det kan være formidlingsprocessen, og det kan være sådan noget som tyngdekraften, ikke? At indbyde den til stedet dernede. Stjernerne, planeterne. Altså i alt er der 12. I første omgang er de blevet lavet som symboler for at gøre det nemmere. Fordi mange af formidlingsprocesserne i universet er symbol, meget stærke symboler, ikke? Som kan være varierende. Altså hvis man siger, at det er en trekant, så kan man så sige, at hvis den begynder at bevæge sig, så sker der altså noget. Ikke? Ligesom en spiral, det er jo den hurtigste vej i universet. Det er ikke en lille linje. Det er en spiral, fordi den decelererer eller accelererer. Og det er sådan nogle ting, som jeg er nede på nu her om 14 dage. Og lykkes det, og det håber jeg selvfølgelig, det gør, så bliver det jo nok et projekt, altså, der vil komme til at samle en masse mennesker. Ikke? Og det, i første omgang troede jeg, det skulle være nogle bygninger af forskellige karakterer, men det er så gået bort fra. Så nu prøver vi det med symboler i første omgang. Og kan det lade sig gøre, så kunne jeg forestille mig, at det kunne blive lidt mere permanent. Så skal jeg have fat i ministeriet i Paris, ikke? Og så ligesom lægge symbolerne ned i jorden deroppe. Men hvad kan det gøre? Er det for at trække noget energi ned i jorden? Ja, altså ned, som den eller de, der står på stedet, altså simpelthen kommer i forbindelse med universet. Okay. Altså det er den omvendte tankeform, ikke? At universet har ikke haft et sted, hvor det kunne komme ned. Det har haft måske pyramiderne, ikke? Men altså, det er jo, der har måske også været nogle ganske få andre steder. Ikke? Men jeg vender altid tankeformen om, ikke? Fordi så kan man pludselig se det ude fra universet. Ikke? Og det gør jeg jo mange gange alligevel. Så det vil jeg prøve at se nu, hvordan det kommer til at fungere. Okay. Og det er altså 12 punkter med 12 forskellige mindre symboler indeni, som alle sammen betyder noget. Altså det er jo, vi har jo astrologien til at forklare om planeterne, men jeg kan gå direkte på en planet og spørge den om vedkommende person. Fordi planeterne er jo ligesom, kan man sige, næsten som tankestationer og tankeatmosfære. Og de har jo også deres problemer. Hvis de bliver påvirket udefra, længere udefra i universet, så har de det heller ikke godt. Så der skal man altså vende sig til, igen den omvendte. Altså spørg planeterne, om man kan hjælpe dem. Det er meget nemt at gøre det, men de fleste siger, at det kan vi ikke. Og så brænder de det der. Det er simpelthen det er så nogle af de ting, jeg egentlig hvad godt... Hvad gør du så for en planet, for eksempel? Hvad kan du gøre? Altså... Jamen altså, du nævn en eller anden planet. Pluto, for eksempel. Pluto, ja. Altså, Pluto har det for øjeblikket altså meget... den er meget berørt af... Den er meget omfindelig for øjeblikket. Og det gør så, at de signaler, den sender til dem, altså den kommer til at påvirke, vil jo blive vibrerende. Det kan ikke undgås andet. Uden man kan sige som almindelig menneske, at det er nok Pluto, så skal man ind i astrologien måske finde ud af, at det er Pluto. Men altså hvis...
Altså, vi kan sagtens tage et eksempel. Vi kan tage et eksempel på dig eller på en anden en. Det er jo sådan set lige meget. Så, fordi så kan jeg læse det, og så sige, jamen, hvis vi så går ind og hjælper Pluto, så vil den pludselig give en helt anden fornyet potentiale til vedkommende. Så det er den hurtige vej at gøre det på, den hurtige form for astrologi. Ikke? Så det er en måde at, altså i astrologisk forstand, at gøre hårde aspekter gode til gode aspekter? Ja, egentlig, men altså gå direkte, ja, men gå direkte man på. Man går direkte på planeten. Direkte på planeten, ikke? Og det kan også være, at den bliver konfronteret med en anden planet. Altså, det er jo, der sker jo så mange ting derude, når de svæver rundt om hinanden, ikke? Og det samme gælder så i næste grad, det er jo fikstjernerne, som er meget væsentlige også, siger jeg også. Aldebaran og Antarctica og alle de der mere kendte fikstjerner. De har også en enorm kraft i sig, tankekraft, ikke? Så man så kan kontakte os for at høre, om der er noget, man kan gøre. Altså jeg tror, i virkeligheden vil det nok være en af mine hovedtemaer, det vil være at forklare, også i den der bog, som nu Lars jo vil skrive om mig, at vi som mennesker altså faktisk kan gøre den omvendt. Vi skal gå ud og sige til universet, kan vi gøre noget? Ikke? Fordi det er jo nemt at sidde og folde hænderne, og så siger man, åh, kære Gud. Ikke? Der er, så vidt jeg ved, ikke ret mange, der går den omvendte vej og siger til Gud, det her, det vil jeg også godt hjælpe dig med. Ikke? Det er sådan det, hvis der eksisterer en Gud. Ikke? Der eksisterer en Gud og en kilde, altså fortætte energi, altså bevidsthedsenergi, op i spidsen af universet. Universet er pyramideformet, så det er bare det, man skal også klare. Så bliver det meget enkelt, det hele. Og så er vi ude af religionsbillederne og religionsmagt, som jeg absolut ikke vil deltage i. Men ellers så er det, jeg mener, det er det nye menneske, det er det menneske til at tale med universet. Han skal sende sine spørgsmål ud til universet, om der er noget, man kan hjælpe med, og så på et eller andet tidspunkt får man en eller anden fornemmelse af, jamen det er der. Og så vinder hele situationen. Det er jo også så får man pludselig en ansvar og en styrke, ikke? Ja, det kan. Frem for at være svag, modtagende. Ja. Det giver en vis form for stolthed og samhørighed, ikke, med universet. Det gør den. Og det mener jeg, det er snublenært. Og jeg mener egentlig ikke, at man behøver at være klaviant for det. Altså, jeg mener bare, at man skal åbne for sin intuition til at sige, altså, det vil jeg gerne gøre. Ja. Og det bliver respekteret. Og det gør det altså ude også. Længere uden fikstjernerne har vi så guder og gudindebælterne, og det var noget, der var kendt fra de blandt andet islandske, de græske og de egyptiske historier. At det var Gud og gudinder, man ligesom havde kontakt med, det var det altså også. Så når jeg snakker med dem, og det kan jeg gøre, altså hvis det for eksempel er Isis, så kan jeg tale med en sådan ganske almindelig. Hun er faktisk en dejlig pige, det er sådan noget helt andet. Ja. Men altså, og det er jo det samme med styrken, der lå i de islandske sagaer, ikke? Det er jo også meget flot, ikke? Når man ser på, hvad der er skrevet om dem. Ikke? Og der havde de jo brug for de guder, som var nær. Og det er det, vi mangler lidt i dag. Så det er altså, det er med i cirklen op på Axlaterm også. Sådan en væsentlig ting som tyngdekraften, som jo er utrolig svær at forklare. Symbol er meget nemt, fordi det er ligesom en snortop, men altså den har lige vil dele foran som for neden, ikke? Og derinde i, altså hvis man drejer den til højre, så vil den jo normalt for os være højre drejet, ikke? Men i tyngdekraften går den begge veje samtidig. Den ophæver ikke hinanden, men styrker hinanden. Altså venstre og højre, ikke? Og det er meget spændende, fordi vi har punktet inde i hjernen, og når man så kommer derind, altså på det punkt, tyngdekraftens punkt, så kan man altså virkelig mærke det, altså, at der sker noget. Men hvad sker der så? Jamen altså, man bliver lettere i kroppen, ikke? Man forsvinder jo ikke, det er ikke det. Mm. Men det går ud i hele det mentale miljø, altså hvis man er nået nede i mentaliteten, ikke? Så kan man altså mærke, at når man... Men jeg vil have det skrevet i bogen, altså mere udført selvfølgelig også, ikke? Mm. Men det ophæver, altså tyngdekraften er jo egentlig aldrig nogensinde blevet beskrevet. Ikke sådan rigtigt. Og det er jo den mest, man kan sige, elegante kraft, der findes. For havde vi ikke den, så var vi ikke her.
Så nemt er det. Ikke? Og dermed må man altså respektere den, som er en af de store kræfter. Ikke? Og så skal man også ligesom nærme sig den. Og den har heller ikke noget mod at tale med en. Det er det, der er pudset ved dem derude. Altså selvom de store kræfter, lyden, lyset, tyngdekræften og sådan noget, så er de intet imod, at et menneske eller det pågældende menneske begynder at tale med dem. Og hvad hvis du stiller spørgsmål til lyd, hvad kunne det være? Altså for eksempel tyngdekræften? Ja. Jamen altså, hvis jeg stiller spørgsmål, altså relateret til den person, jeg sidder og snakker med, ikke? Så vil jeg få et svar på den måde. Ud fra tyngdekraftens forudsætning? Ja, vurdering af vedkommende, ja, det kan man. Hvad kunne det være for et svar så? Det plejer at være meget personligt. Nå, okay. Altså, det er ikke noget alment svar. Okay. Det er det. Og det er, når man så bearbejder punktet, men det vil nu nok kunne træne op, hvis jeg gør det udførligt i bogen, der kommer til at hedde Samtaler med seeren. Så tror jeg, og jeg altså beskriver det meget nøjagtigt, hvordan man skal gøre det, så tror jeg, at mange vil have glæde af det, som et af punkterne. Det er jo stadigvæk lidt hjælp til, at vi skal have et nye samfund eller nye tankemuligheder, ikke? Så det ligger inde i billedet i hvert fald.